Det var jo sådan, at vi måtte hænge plakater op til Europaparlamentsvalget, før vi måtte hænge op til folketingsvalget, og derfor blev alle de gode pladser taget, som man også kan se her, af vores kandidater til Europaparlamentet. Men nu kan vi pille deres plakater ned og hænge vores op i stedet for, så det er det, vi er ude at gøre i dag. Mange troede, valget ville komme allerede i august sidste år, men pludselig var vi sådan, okay, det skete jo ikke, og nu er det så blevet 2019, og nu kommer valget. Fuck, det kunne være sjovt, at vi kom op og grinte os. Og så bruger han det i sit content og får en kæmpe boost på sin kampagne, fordi han laver grin med os og vores gode videoer. Vi kan forklare, hvad en god video er. Jo, det er faktisk et mest med det, vi laver lige nu. Det er ved at lave en god video. Og det er simpelthen fordi, at det simpleste trick for en politiker, der skal forklare noget med en vis dynamik i, fordi det er ret beset af ofte at grøve kedeligt at høre på en politiker, så laver du en film, hvor du som fotograf går baglæns, og jeg går her og snakker og bruger mine fakta lidt, og der sker noget, og så har vi pludselig bygget en masse dynamik ind for ret få penge. Det er en god film. Siden 2015 har vi besluttet at gennemføre skattelettelser. Det er der mange, der har lavet lidt grin med. Og det har vi også, og der prøver du at undgå at gå og filme det. Ja, ja, selvfølgelig. De vil lave en god film. Prøv lige at tage et billede af det. Ja, fik du det? Ja. Men nu er vi at lave en, men det er jo fordi, den her god film har jo et formål. Det er, at jeg skal ned og købe en masse sodavand. Fem af dem her sætter dem oven på hinanden, så har du på, og så kører du bare. Så to af gange, så har vi været vores ende. Yes. Det er det, man gør. Vi vil overhovedet bruge dem. Værsgo. Og det vil sige, at låsemekanismen også i samme side, så den er sådan her. Ja. Så bliver det nemmere at sætte op. Jo, hvor fanden vil vi skal teste det her? Ja. Don't do it. Det er ikke det værd. Det er ikke det, vi vil have. Det er ikke den måde, vi er derude. I er alle sammen ambassadører for kampagnen, og jeg er derude i dag og sådan ting. Lad være med at gå ind i de konflikter. På de konflikter, der er med de andre plakathold. Hjælp dem. Vær flink derude. Vi kan sagtens overleve ikke at få lige præcis den lygtepæl. Vi er konkurrencemennesker, vi vil gerne have det, men vi kan sagtens overleve lige præcis miste den lygtepæl. Og jeg har nok set plakaterne, men den første, det er moi. Det er taget helt naturligt under min fætters konfirmation, hvor jeg bare helt naturligt pose. Nogen siger Frank Underwood, andre siger Obama. Jamen, den handler om at fortælle, jeg tror vi kommer til med den her kampagne til at tiltage rigtig mange unge vælgere. Og fortælle dem, der nu værd med at gå rundt og være bange for ikke at stå til, ikke at være perfekt, for det er sgu ingen der er. Det er vi alle sammen levende beviser på. Sorry, jeg er i hvert fald to ordsprog, som vi spiller på med den her. Det ene, det er et ben i fremtiden, som betyder, at man ligesom forstår, at fremtiden er på vej videre, og nærmest kan se ind i fremtiden, ikke? Og det andet er at have ben i næsen, som betyder, at man ligesom er standhaftig og dygtig. Det er ikke noget, jeg siger om mig selv, det er nogle andre, der har fundet på det her. Vi tager det her meget seriøst, mener det er en af de største udfordringer, ikke bare som vi som samfund har, men vi som verden har. Vi skal investere i klimaet. Det vigtigste er, at I må ikke føle det usikkert derude. Og det betyder både for usikkert i forhold til det der med at være derude og være politisk, men det betyder selvfølgelig også konkret det at kravle op i en lygtepæl, ikke? De der gule tegn, der er sådan lyn på, det betyder ikke, at når der tordner, så er det farligt. Det betyder, at den højspændingsmast, de er ved at kravle op i. Så lad være med det. Selvom de har de her nærmest stiger bygget op hele vejen op i 200 meters højde, I skal ikke gøre det. De store tårne, hvor der er sådan nogle tre vinger, hvide vinger i toppen, det er en vindmølle. Det er også dumt at kravle op i den. Så det er noget, der godt kan ligne gode steder, men ikke er det. Sådan en der kan vi jo godt komme forbi og hænge, og der kan vi også. Men prøv at se, altså når man er her, ikke, men okay, man ser det også, når man kører ned, og når man er her, så ser man jo ikke nogen som helst master, fordi træerne står foran, ikke?